Velkommen til vores lille bachelorprojekt, som handler om læringsstil. Der er de her 4 forskellige læringskanaler. Der er dem, der lærer bedst ved at se ting, nogle lærer bedst ved at høre det, nogle lærer bedst ved at røre ved tingene, og nogle lærer bedst ved at bevæge sig rundt. Og det er så sidstnævnte, vi har taget fat på i det her semester. Vi føler lidt, at det bliver lidt overset i traditionelle folkeskoler, hvis det bare er almindelig tavleundervisning. Så nogle skoler de har inkorporeret sådan noget med modder og sådan noget, man hopper rundt på. Og vores system, det er så et interaktivt system, der giver noget feedback på, om det er rigtigt eller forkert. Så det vil vi lige prøve at demonstrere nu her. Så jeg starter altså hernede med min start. Og så har vi et regnestykke foran mig, og jeg kan se, hvor mange rigtige er forkerte, og jeg kan se min pointantal hernede. Og så lige om lidt, så kommer der sådan nogle edderkopper ind mod mig, og så skal jeg så løbe rundt og trampe på de rigtige edderkopper. Så vi kører 4 gange 1. Yes. Hold da kæft, det går hurtigt. Der er en 4 her. Træder på den bliver grøn, og der er en 4 der. Der kommer til at træde på en 33, den bliver så rød, så jeg har altså 2 rigtige og 1 forkert. Det næste, det er 38 plus 13, det giver 51, der var en 51. Træder på den. Pis. Næste. Og det er så et adaptivt system, så det bliver sværere og sværere efterhånden. Og det kan også blive lettere og lettere, hvis jeg ikke svarer rigtigt på særlig mange spørgsmål. 36 minus 2, så det var lidt lettere for mig den her. Der var en der, der var en der. Undgår de andre, og tilbage igen. 4 gange 5, det er 20. Whoopsie. Whoopsie. Sådan. Så det er det, vores system går ud på, og det her er så langt vi er nået indtil videre. Yes.